En ægtepagt er en aftale mellem ægtefæller om, hvordan formuen skal deles i tilfælde af skilsmisse eller død. Når man gifter sig, får man automatisk formuefællesskab. Det betyder, at ens formue skal deles ligeligt mellem ægtefællerne, halv-halv. Det gælder uanset om I har købt tingene sammen eller hver for sig. Men hvis man ikke ønsker, at ens formue skal deles, kan man oprette den her ægtepagt og beslutte, at noget skal være ens særeje. Det kan være bestemte ting, eller det kan være den formue, man går ind i et ægteskab med. Derudover kan ægtepagten også være et effektivt redskab, hvis man ønsker at sikre, at ens pensioner skal deles. Nogle ægtefæller har forskelle i deres pensionsopsparinger, grundet nogle beslutninger, man måske har taget fælles som en familie. I en ægtepagt kan man sikre, at de her pensioner skal deles, hvis man ønsker, at det skal fordeles ligeligt. Kort sagt er en ægtepagt muligheden for, at man kan bestemme, hvad der skal være ens eget, alene og ikke indgå i en deling, og hvad der skal være fælles og dermed deles ligeligt mellem ægtefæller.